Så er jeg tjekket ind på Hotel Pejsegården i Brædstrup. Og det er jeg, fordi at i den her weekend er der LDF-kongres. Og LDF, det står for Landsforeningen for Danske Fuglehold. Det må være sådan, det er. Jeg er ret ny i det her, så jeg glæder mig enormt meget til at finde meget mere ud af, eller finde ud af meget mere omkring LDF, og hvad de står for, og hvad de laver. Og jeg glæder mig til de foredrag, der kommer i dag, og spisning, og til at netværke, og alt det, vi skal. Og det tænkte jeg, selvfølgelig vil jeg tage jer med til, og give jer et indtryk af, hvad der sker på sådan en kongres her for LDF. Hvad LDF i det hele taget er. Så det håber jeg, vi bliver meget mere klog, eller bliver meget klogere på i det her afsnit. Der er et langt program her for os i dag. Som bliver rigtig, rigtig spændende. Og jeg har travlt. Jeg skal ud og mødes med de andre, og så går dagen ellers i gang. Så jeg håber, I vil følge med og like opslaget og abonnere, hvis I ikke allerede gør det. Og følg med til enden, så I finder ud af, hvad det her LDF er, og hvorfor det er så godt, og hvorfor I skal være med til det her. Tilbage på værelset efter en rigtig, rigtig dejlig dag og begivenhedsrig dag. Klokken den er 2:45 om natten, så det er blevet sent og skal tidligt op i morgen. Det er i morgen selve kongressen er. Så jeg har været til to foredrag. Dagen med Mads Bertelsen, som var virkelig, virkelig spændende. Altså var det et fedt job. Det gad jeg virkelig godt at være dyrlæge i en zoologisk have. Altså det er så spændende. Så det var selvfølgelig meget blandede dyr, og ikke kun fugle, men jeg synes virkelig, det var et spændende, spændende foredrag. Og det handlede jo meget om de her med hormoner, men også om patologi og sygdomme osv. Og bare rigtig, rigtig spændende. Og så var der jo så ham her, Morten D.D. Hansen, som er biolog, og det var om det her forunderlige fugletræk, og det var så godt et foredrag. Altså det, kæft, det var virkelig, virkelig godt og sjovt og underholdende. Og det var sådan lidt senere, så havde vi jo en lækker middag, og vi spiste sammen, og så kl. 20 var der foredrag med Morten her, og det var bare helt perfekt, fordi at der var man egentlig ved at være lidt træt, og så fik han lige levet det hele op. Og han er også kendt for tv. Jeg skal virkelig hjem og have set noget af det, han har lavet, fordi at ham skal jeg da høre meget mere til. Altså han er virkelig god til at fortælle, og gjorde det virkelig spændende og interessant, og det her med at være fuglekikker. Og der må jeg sige, det er sgu lige så tosset som os, der holder fugle i burene. Så det var meget underholdende og meget sjovt. Et rigtig, rigtig godt foredrag. Så hvis I kan få ham ud, eller bliver tilbudt et foredrag med ham, så tag endelig til det. Det er super, super godt. Og så efter foredraget, så har vi jo simpelthen bare siddet og snakket, og det har været så fedt og hyggeligt. Og det er jo noget af det, der er fedt ved at være til sådan en kongres her. Det er det her med at netværke og få snakket med de her mennesker, man ellers ikke får snakket med, at få delt erfaringer. Og nu kommer jeg jo fra en lidt anden verden, fordi jeg kommer fra den her tamfugle verden, og det er jo selvfølgelig primært voliere folk, der har ikke, men det her med at skabe noget sammen, som jeg synes, der er virkelig god grobund for, og som der også er stor åbenhed for omkring, det er bare fedt. Altså vi kunne så fedt et samarbejde ved at lære fra hinanden,
Så jeg håber, der er rigtig mange flere tamfulde folk, der vil komme ind, og det kan jeg også mærke på LDF'er og for de andre foreninger, det håber de også. Men der skal ske nogle nye tiltag, og prøve ligesom at finde ud af, hvordan får vi folk ind, og hvordan får vi gjort opmærksom på, at vi altså er her, og vi er et kæmpe forenings sammenhold på tværs af hele landet. Her er der jo fra alle fugleforeningerne repræsentanter fra, som jo skal være her for at være her i morgen til at stemme på, hvem der skal i bestyrelse osv. LDF er jo den overordnede organ, der ligesom holder sammen på alle fugleforeningerne her. Så jeg glæder mig rigtig meget til i morgen. Det er første gang, jeg er med til den her kongres. Det er første gang, jeg skal være med til generalforsamling her i LDF. Så jeg er spændt på at se, hvordan det foregår. Jeg har selvfølgelig prøvet det i vores egen fugleforening, Randers Fugleforening. Men jeg er spændt på at se det her i større skala, og hvordan det ligesom fungerer, og også hvor lang tid det tager, og sådan noget. Og så har jeg også fået snakket med nogle stykker. Jeg har i hvert fald en i morgen, som har lovet, at godt vil lave et interview med mig, og fortælle noget mere om LDF, og hvorfor det er, man skal komme med i de her fugleforeninger. Det kræver jo, at for at være medlem af LDF, så skal man jo være medlem af en fugleforening, som er medlem af LDF, og så det er den vej, man ligesom skal gå ind. Så det er ligesom. Men det kommer der altså meget mere om i morgen. Jeg er ked af, at jeg ikke har fået filmet mere i dag, men jeg var bare lidt overvældet af det hele, og jeg er ny her, så jeg havde heller ikke lyst til at stå og træde ind i det her selskab, som hende her YouTuberen, der bare kommer ind og er totalt mærkelig. Jeg skulle ligesom lige mærke stemningen og mærke folk anden og så videre. Jeg kunne heller ikke filme under foredragene. Desværre, jeg vil godt have delt noget derfra, men kom og vær med næste år, så får I det også med, så i morgen håber jeg at kan få filmet noget mere, men jeg kan kun anbefale det her, jeg er så glad for at være med, og det her Pejsegården er altså et rigtig lækkert sted, jeg er rigtig dejligt hotelværelse her, så der er faktisk også pool og det ene andet, det når vi desværre ikke at være i. Men rigtig dejligt værelse her, og god mad, og vi fik også lige natmad her, vi fik noget æggekage, der smagte helt fantastisk, så det var rigtig dejligt. Men nu er jeg så også virkelig træt, og jeg skal op snart igen. Så jeg vil lægge mig i seng nu, og så glæder jeg mig bare rigtig, rigtig meget til i morgen, og se hvad den dag bringer. Yep, godt. Godmorgen herfra Pejsegården. Jeg tror, jeg har fået 4 timer søvn, så jeg er lidt kvæstet lige nu. Men det er bare med at komme op og komme i gang, fordi i dag er kongressen, eller generalforsamlingen hedder det jo. Og det bliver rigtig, rigtig spændende. Men først skal jeg lige op og have noget morgenmad. Jamen, det er så lækkert her. Der er morgenmad og frokost og det hele. Så op og få noget morgenmad og lige få tjekket ud, og så går det ellers i gang for i dag. Og det er en rigtig spændende dag, vi har foran os. Det bliver spændende at se. Der er nogle vedtægtsændringer, og om folk bliver genvalgt, altså det bliver spændende at se. Og så har vi også de her interview, vi skal have lavet i dag, og det er vigtigt. Så jeg glæder mig, og vi går i gang med dagen.